Hejsa, og velkommen til en scary edition her. For et par uger siden var jeg med fotoklubben en tur i Vejle og besøgte Dystopia, hvor jeg har taget de her billeder, som I kan se her. Og billederne her er fuldstændig uredigeret. Det er RAW-fileren direkte fra mit Nikon Z6. Og i dag vil jeg gå igennem, hvordan lyset er på dem, og hvordan jeg redigerer dem. Så jeg vil faktisk løbe redigeringen igennem, og snakke lysopsætning her. Vi har to forskellige måder, der er lavet lys på de her billeder. Hvis vi tager det første her, så er de skudt med flash, og når vi kommer herned til, så er de sidste, de er skudt med en lille lysstav, eller en lommelygte, om du vil. Og her, der går vi over i flash. Hvis I kigger på dem, så kan I se, at hvidbalancen er lidt forskellig på modellen, når vi går over fra at gå flash til, vi skyder med den anden. Lyset bagved er en flashlampe også på de her, og pilotlyset fra flashlampen på de her ned. Vi kan lige lynhurtigt hoppe over og tage behind the scenes billeder her. De er meget kornede, fordi det er et meget mørkt sted, Dystopia. Det eneste lys, der er herinde, det er pilotlyset og lommelygten. Som I kan se her, så står jeg med en lille... jeg står her og tager billede hernede. Der står der en Godox AD600, står hernede i bunden hernede. Og det er en helt almindelig reflektor, der sidder på. Standard reflektorskål med sådan en diffuseringsplade foran. Herop der har jeg en lille lommelygte. Og nu må I ikke spørge mig om, hvad det er for en lommelygte, fordi det er ikke min. Det er en af de andre i klubben Jørgen, som også har været så venlig at tage barnet i sin billede. Det er hans lommelygte. På billederne med flash, i stedet for dem har vi ikke lige nogen barnet i sin tag, men i stedet for lommelygten heroppe, så havde jeg så en Godox. Og hvad hedder den? Det er deres lille flash V1, tror jeg, den hedder. Kan det ikke passe? Det mener jeg faktisk. V1, det er... den er lidt ligesom Speedlight, men med rundt hovedet, minder meget om Profotus A1. Så må man jo snakke kopi eller ikke kopi. Og den var med et grid og en fuld CTO. Og fuld CTO, CTO det står for Color Temperature Orange, og det betyder egentlig bare, at det er et farvefilter, der er sat foran flashen. Og det er egentlig gjort for at ændre hvidbalancen, så jeg har sat hvidbalancen til at være tungsten, så ligesom det var en glødepære, det er derfor alting det bliver blåt. Der er ikke noget på lampen nede bagved. Og hvad hedder det, når vi så sætter en fuld CTO på dem, så bliver det neutralt. Det er derfor, der er forskel på modellens farver i de billeder, der er skudt med flash, og dem, der er skudt med lommelygten. Igen kan vi lige se her, hvordan jeg har stået med kameraet i en hånd, og lommelygten i den anden hånd, og der stod jeg så kameraen flash, når det var, medmindre jeg havde min gode hjælper Jørgen til at holde flashen. Det havde gjort han noget af tiden. Og så kan I se, så vi er ret tæt på, det er skudt med en Nikon Z6 og en Sigma 3514. Det er i deres art her. Nå, lad os hoppe over og kigge lidt på redigeringen af billederne her. Jeg synes egentlig, billederne er ret fede, som de er. Det primære, jeg skal have gjort her, det er ret lidt farver og noget kontrast. Og så laver vi lige en lille beskæring her også. Så det første, jeg vil gøre, det er... Ja, jeg sidder i Capture One, hvis nogen skulle være i tvivl. Det er, at vi prøver lige at hæve lidt kontrast, shadow highlight her. Skal vi have noget mere punch? Det kan vi vist godt. Jeg synes, det er lidt lilla på min skærm. Det så kan godt blive endnu mere sort. Jeg ved, jeg kan få lidt op. Og nu så måske fået i sådan der, ja. Nu får du noget clarity her også. Normalt så er clarity nok ikke det, man vil bruge mest på smukke unge piger. Men nu er det jo ikke ligefrem en... jeg er sikker på, at vi har, der taler meget nydelig dame i hendes hverdagstøj, men lige den her opsætning her, så var hun lidt anderledes i udseende, kan man sige.
Så nu er vi egentlig allerede kommet langt ved at justere lidt til her. Og det er primært kontrasten, jeg egentlig bare har boostet. Så har jeg hævet en lille smule farve ud. Og hvad hedder det? Rettet lidt på hvidbalancen. Det giver egentlig en hel del mere pop til billedet. Og det er det her dyster lys bagfra, som jeg egentlig jeg godt kan lide ved det her. Så jeg vil faktisk ikke have for meget lys på hænderne og så videre omkring her. Det vil jeg gerne holde som silhuetter. Og vi kan lige prøve at beskære den en lille smule mere her. Ja, der omkring. Sådan noget den stil. Vi kan faktisk godt lide at få mørket mere af det dyster i det her. Og det jeg så egentlig gør nu er, at jeg kopierer egentlig bare de her settings. Det gør jeg heroppe i hjørnet, eller med Ctrl-Shift-C. Så kan jeg gå videre til det næste billede og lægge dem på med nedad i pilen heroppe. Og der kan vi så se, at det her det bliver nok lige lyst nok. Så der kan jeg lige gå ind og hive lidt ned her. Det er fordi min eksponering ikke er helt ens på alle billederne. Og min crop kan jeg også godt lige gå ind og rette lidt på her, så vi kommer lidt tættere på hendes dejlige blodbad her. Og det er her, der er huden meget lys og hvid, hvor det er, når vi kommer ned til dem, der er skudt med lommelygten, så er hun mere blå foran os. Det skyldes den her C2O, jeg havde på flashen. Og igen, jeg paster bare lige settings på, så kan vi se her, at den er meget for lys. Så der kan vi igen skrue ned, der har vi haft flashen markant tættere på her. Så der har den lille speedlight været ret tæt på modellen. Og i stedet for at holde den over ansigtet, så er den holdt under. Så den er blevet holdt nedenunder modellen hernede og lyser op. Igen, ikke lige i sin hverdagslyset, men nu er det jo scary light vi er på. Her kan jeg faktisk godt lige have gjort siden herover en lille smule mørkere, så der laver jeg lige en lille gradient. Og så kan jeg lige hive det lidt ned herover. Og der tror jeg igen, jeg laver lige et nyt lag også her. Og laver et gradient fra den anden side også hernede, for lige at gøre det en lille smule mørkere hernede også. Sådan så det ikke bliver... Det er sådan lidt for at trække fokus ind på centrum af billedet her, men uden at gøre det hele mørkt omkring. Der kan vi så lige gøre det, at vi kopierer fra den her over, sådan så vi får det lys, der passer mere med. Så skal vi bare lige være opmærksom på, at vi stadigvæk har de her gradients der ligge. Vi går lige ret lidt på den her. Den der, den tager vi faktisk bare væk. Den der over synes jeg egentlig er okay. Stadigvæk lige til at give en smule, og her vil jeg godt have croppet lidt ind. Sådan der. Og der kunne vi måske egentlig godt gøre hende en my lyser i ansigtet. Nu laver jeg et radial grader her. Og der inviterer jeg lige masken, sådan så den bliver vendt om. Så det vil sige, at den påvirker det inderste i stedet for det yderste. Og det er bare lidt my, det skal lysnes. Det er ikke meget. Sådan, og vi kan lige trække lidt mere det lille ud her. Det behøver ikke at være helt så. Sådan der. Så har vi et lille blomsterbillede her. Det tager vi lige igen herfra. Nu kan I se, nu er vi kommet ned i dem, der ikke er skudt med flash, så blev hun mere blå i ansigtet, hun er her. Men igen, så er det primære, vi gør, det er egentlig at tilføje kontrast. For at rette det op. Her der kan man sige, der kunne vi godt neutralisere hvidbalancen. Simpelthen ved at gå ind og rette hvidbalancen til, så farverne bliver mere naturlige. Det kan man så vælge, om man er til eller for eller ej. Det kunne give et helt andet udtryk. Jeg kan egentlig godt lide de blå farver, der er i baggrunden her, og det var lidt det, jeg gik efter. Så jeg vælger at bibeholde dem. Det er så kunne tænke mig at prøve, det var lige at lave et nyt lag herover og så lave en maske ind her, sådan der, så vi kan prøve at rette hvidbalancen på en del af billedet. Nu kan I se, nu retter jeg igen på det ude bagved her, og det er jo egentlig ikke det, jeg vælger vel ret på modellen. Så højreklikker og inverter mask, og så kan I se, så har jeg rettet hvidbalancen på hende alene. Og det kan jeg så styre, hvor meget jeg vil gøre selvfølgelig. Og jeg kan også gå ind og rette på selve masken her.
så den ene mere fokuseret kun lige på hendes ansigt og på blomsterne. Så kan I se, hvad forskellen er her, ikke? Om vi har lavet på, eller vi ikke har. Uden lavet og med lavet. Uden lavet og med lavet. Jeg kan egentlig godt lide, at vi lige får varmet blomsterne i hendes ansigt en smule op her. Jeg tror, jeg vil godt have det gjort lidt mindre, så vi kan trække opacityen på lavet. Det er det fede ved Capture One, der vi har fået rigtig god lagstyring heroppe i efterhånden. Og den laver vi så lige en copy på og smider herover, fordi så har vi allerede masken klar, så skal den bare justeres i størrelse og form her. Og der skal vi måske lige have lidt mere smæk på hele billedet. Og den kan også godt tåle lidt mere kontrast. De her ikke flash-billeder er selv sagt lidt mere neutrale i looket. Og her der kan jeg faktisk godt køre lidt vignette på, også for at lukke endnu mere ned. En corpse bride her. Og hvis vi lige hurtigt tager et kig, det er originalbilledet, og det er med en hurtig redigering, ikke? Så vi kommer ret langt ved lige at justere nogle små ting her. Her der tænker jeg ikke, jeg vil lige bruge den der i første omgang. Så her der dropper jeg simpelthen laget over, det kan jeg bare gøre ved at fjerne det. Her der er skudt det her, vi egentlig kan se her, det er fingre for en af de her hænder, der sidder ud af væggen. Og fokus er rigtig meget ind på modellen her, hvilket jeg egentlig godt kan lide. Så det vil jeg egentlig godt understrege lidt mere, så vi laver lige en radial her, og den får lov at være den her den her gang, og så skruer jeg egentlig bare lige lidt ned for lyset omkring her. Så jeg holder lyset på hende og dæmper resten. Og jeg vil godt have lidt mere farve ud. Så kan vi prøve at se, nu prøver vi et eksperiment her, og smider laget på hende her med farveretning. Og så kan man jo vurdere, synes man for eller imod. Jeg synes faktisk, det giver et eller andet, men jeg kan også godt lide det blå, så måske vi skal et sted midt imellem. Jeg kan egentlig godt lide det, det lige gør på fingrene hernede, at det lige varmer det røde en smule op. Så den tager vi derfra. Og det her, det kan godt tåle lidt mere clarity her, vi er lidt tæt på. Det må godt være lidt dystert. Og vi tager det næste her. Jeg paster igen settings over her. Og så retter jeg mine masker til. Så det her, det er varmemasken. Sådan, så vi tilføjer varme til billedet. Så vi kan se, det fjerner lige lidt af det kolde. Så er der den maske, vi havde med lyset her. Den skal vi nok også lige have rettet ind på ansigtet. Og vi kan faktisk godt gøre den lidt større i det her tilfælde. Sådan. Det er den, der egentlig er en vignette her. Og den vil jeg godt have gjort lidt mindre. Jeg fjerner så lidt af opacityen i stedet for at rette på vignetten hernede. Det er forskellige måder at gøre det samme på. Det fungerer rigtig fint. Og så har vi det sidste billede, vi skal lave her. Igen, vi har vores farvetemperaturmaske, som vi lige rykker ind på her. Og vi har vores vignetmaske, vi også rykker ind på her. Det kunne gøres individuelt, men jeg vælger at styre dem hver for sig, for simpelthen at have kontrollen med opacityen på dem begge to. Den lukker lidt ned, men den er også for kraftig. Vi sænker lige sådan der er sted for. Og så kan vi godt lige hæve skyggerne en smule. Kun en smule. Godt. Så nu har vi egentlig redigeret alle billederne her, og de er redigeret nogenlunde ens, men stadig det er forskelligt. Her, når jeg går igennem nu her, så synes jeg, at på det her billede, der bliver hun alt for varm i ansigtet. Så der vil jeg helt sikkert gå ind og sænke det her lagsværdi her. Sådan. Så hun ikke, og det samme nok også en smule på den her. Der omkring. Ja. Så er der nogle ting, som vi skal have kigget på, som er en Photoshop-opgave i stedet for nogle ting, jeg godt vil have klonet og fjernet og sådan noget, for at holde fokus med billederne. Så nu vælger jeg lige alle mine filer. Nu går min process recipe, jeg har en TIFF, og det er fint. Jeg skal bare have dem i en output folder.
trykker jeg process, og så skal vi lige have dem processeret her igennem, så outputter Capture One lige min til filer. Og det tager lige et kort øjeblik, og så hiver vi dem ind i Photoshop bagefter. Det var det. Vi hopper over til Photoshop. Og jeg hiver lige min til filer ind her. Og det skal lige sige, at jeg har lige lavet en reinstall af min maskine, så vi sidder lige med en helt ny Photoshop, der ikke har sat op overhovedet. Så vi skal nok lige have lukket nogle enkelte ting her. Godt, det er rimelig simple ting, jeg egentlig vil gerne lave i Photoshop her. Der er nogle, jeg starter med at lave en duplikering af laget, det gør jeg med Ctrl-J eller hernede under. Og vi har lidt heroppe i hjørnet, vi lige skal have væk. Noget skidt her, som egentlig bare virker mere forstyrrende. Og jeg tager bare Clone Tool og går ind og hopser dem af her. Og det er ikke fordi, der ikke må være nogle små ting, men det kan også være forstyrrende, hvis de er de forkerte steder. For eksempel sådan en lille en som den her, den irriterer mit øje og tager opmærksomheden, så den vil jeg også godt lige have væk. Sådan en lille lysflimmer der. Der er noget her også, som egentlig ødelægger silhuetten en smule. Der er lidt skidt herinde ved, som vi også kan tage væk. Så har vi noget herude i det, som egentlig bare er sort, som vi også bare lige skal have fjernet. Den der tager vi væk. Så zoomer jeg lige lidt ud og får kig af, hvad forstyrrer mit øje. Og det kan man sige, det er der måske ikke så meget, der gør her. Måske vi lige skal have fat i. Det er tit og ofte i forbindelse med kanter, at der kan være nogle brud, som kan være forstyrrende. Og så synes jeg egentlig, at vi har taget de små elementer, der er. Så ved jeg ikke med modellen, om der er noget, vi lige skal have kigget på her. Det tror jeg faktisk ikke umiddelbart, der er. Det er jo ikke billeder, vi vil lave hudretuschering på her. Det porcelænshud, det er ikke noget, vi bruger. Så er den her egentlig færdig. Og de ting, jeg gør i Photoshop her, du ser, det er små ting, det er lidt støvrensning, han har sagt, små skidt ting og sådan noget, som vi fjerner på det her billede. Så det er meget begrænset. Så gemmer vi den. Luk, og vi tager det næste billede. Er der noget, vi skal kigge på her? Det er nok egentlig meget begrænset, hvad der er på den her. Det er lige ved, den kan bruges direkte ud af Photoshop. Men jeg tror lige, vi gør det, at vi laver et nyt lag, som vi fylder med Softlight. 50% grå, og så kan vi lige tage mit Dodge Tool herover. Jeg sætter en Exposure Range til 10, og den står bare på Midtones, så vi har Protect Tones på. Og det gør jeg egentlig, fordi så kan jeg lige gå ind og lysne hende en smule meget selektivt her, eller gøre mørkere. I stedet for at skifte værktøj for at gøre mørkere, så holder jeg alt nede, så skifter jeg til Burn Tool i stedet for. Så jeg har mørkningsfunktionen der. Og så sidder jeg egentlig bare lige og hurtigt maler lidt rundt her. Gør håret lidt mørkere her. Den her blodige hånd i forgrunden, som er svær helt at vurdere, hvad egentlig er. Og det igen, det er små ting her, I kan se. Det er meget minimalt. Vi gemmer. Den er fin, som den er. Næste billede. Jeg laver et nyt lag. Der er lige nogle ting her også, som jeg synes er forstyrrende, så den napper vi lige ud. Så har vi noget her, som der også driller mit øje lidt, lige kanten af kjolen her. Og den tager vi også bare lige for. Her der bruger jeg bare lige healing tool til at tage det væk. Hvis vi sådan lige skal snakke teknik, så kan vi se, som på behind the scenes billederne, at det her det var skudt med mit Nikon Z6. Og det er skudt med den nye firmware opdatering, 3.0'eren, som ændrer på autofokusen. Og selv de her ekstremt udfordrede lysforhold her, så virkede autofokusen rigtig, rigtig, rigtig godt og fik lås på det og så videre. Så jeg er meget positiv over og Nikons firmware-opdatering her. Der er ingen tvivl om, at deres IAF har fået et stort boost. Det var egentlig det eneste, jeg synes, jeg ville rette til på det her billede. Så den lukker vi også, gemmer og lukker ned. Så har vi endnu en her, I ser igen. Der er også kun lige nogle små ting også her. Der er noget herovre, der driller lidt. Sådan der. Ikke med det. Så det hår her, der lige er fanget rigtig meget lys, og det tror jeg også lige. Og
jeg er ikke så panytten med, om alting er helt perfekt her, fordi som sagt, så er det jo en lille del af billedet, vi vil få at se her. Men jævn kanter ud her. Sådan der. Ja. Og så er det egentlig også det, jeg vil gøre ved den. Jeg kan godt lide, det er lidt for... Ah, der er lidt over her også. Det kan jeg også godt lide. Fjerner lidt. Når nu I har set den her video igennem, hvis I så har nogle spørgsmål, så smid en kommentar. Så skal jeg nok prøve at svare på dem. Det kan være, at jeg laver en opsamlingsvideo, hvis der er nogle ting, jeg er gået for hurtigt henover. Men setup er egentlig ret simpelt med to lamper, en forfra og en bagfra. Og meget fokuseret ind for at give det her dystre og mørke look her. Så har vi en brud her, og der er igen der er lidt heroppe på siden heroppe, som irriterer mit øje. Så tager vi lige væk. Der er et enkelt hår her, vi heller ikke gider at kigge på. Grunden til at tage den væk, det er fordi den er meget lys, og det blev egentlig forvirrende i forhold til det mørke lys. Der er andre hår her også. Men det eneste, så sidder jeg for væk, det er de her meget lyse her, som egentlig lige fanger mit øje. Så dem hiver jeg lige lynhurtigt ud. Og det jeg egentlig tit gør, det er, når jeg zoomer herud, kan jeg se det her, så det irriterer mig. Jamen, så er det noget, jeg fjerner. Og her synes jeg egentlig ikke, der er så meget mere. Den her finger, den er lys lige på den der. Så det er så lidt, så det faktisk også lige driller mit øje en smule. Så det tager vi lige og fjerner. Sådan. Og ja, ellers så tænker jeg sådan set også, at der er måske lidt med blomsterne her. Så der kan være, at vi skal ind lige at lave vores... Moods, Softlight, og vi går i den, og så tager vi Dodge Burn igen her. Og det jeg egentlig gør nu, det er at lige gøre nogle af områder af blomsterne her lidt mørkere. Så vi lige får trukket lidt mere farve og dysterhed ud i dem. Og det samme egentlig på modellen her, hun kunne godt være lidt, hun bliver næsten for sød på det her. Sweet and Dangerous, og så vil jeg godt have kjolen hernede dæmpet lidt også, så der bønner jeg igen også en hel masse på det. Lige så igen, jeg holder alt nede, selvom jeg har Dodge Tool valgt, og så fungerer Dodge Tool som burn tool, så er man fri for at skulle skifte værktøjerne. Nu kan I se, hvad det her lag her det gør. Det trækker lige kontrasterne ind nogle steder. Og hjælper lidt med fokus, og hvis jeg skal vise, hvordan selve laget ser ud, sådan ser dodge-laget og burn-laget ud. Det er jo bare grå skygge og så videre, som bliver blendet nedover. Vi gemmer. Og hopper videre til den næste. Ja, det er også igen, det er ikke så pokkers meget, vi lige har der driller her. Der er en lille prik der. Lige i baggrunden der, et hår her, hår der. Dejligt kærkomme med billeder her, hvor det er, at der ikke skal reduceres hud. Vi ser, der er noget lys lige her i kanten herude i siden, og det trækker lidt min opmærksomhed ud fra center af billedet, så det vil jeg også gå ind og lave om på. Og det her det er ikke et nyhedsbillede, så jeg har ikke noget æstetik problem med at gå ind og fjerne ting. Så er der nogle lysklatter her i baggrunden. Den kan ikke helt finde ud af, om jeg synes skal være der eller ikke skal være der. Så nu prøver jeg lige at lave et nyt lag heroppe. Og så prøver vi lige at fjerne dem. Og så ser vi lige, fordi jeg kan egentlig på en måde godt lide dem, og på en måde kan jeg ikke finde ud af, om de forstyrrer. Så nu kan jeg lige prøve at slå dem til og fra. Og jeg vil godt have dem på, men jeg synes, de er lidt kraftige, så nu kan vi lige prøve at vælge det lag her, hvor de var på. Og så kan vi jo fjerne dem delvist, så vi får sådan en, så dæmper vi dem egentlig bare lidt. Bare lige for at tage toppen af highlightsen af dem. Sådan der.
Og det er, kan vi igen sige, skal vi lige mørkne blomsterne hernede en smule faktisk. Kunne man godt sige, at vi kunne godt gøre noget af det mørkere. Nu gør vi på en anden måde. Vi går ind i adjustment layer og hive ned i en kurve her. Så masken, den inviterer jeg lige. Ctrl I. Så tager jeg en helt almindelig pensel og sætter til 10%. Og så kan jeg male ind her. I kan se på laget herover, der er noget, der bliver gråt. Og det er egentlig sådan der. Der det er masken. Jo lysere det er, jo mere effekt har laget. Så det vi får ud af det her, det er, at det hele det lige bliver skruet en lille smule ned. Sådan der. Vi har fjernet det, de kan. Vi har gjort nogle områder lidt mørkere. Fjernet nogle små forstyrrende ting. Call it done. Så kommer der en af dem, som er lidt sjovere at lege med. Her er lidt mere at kigge på i redigeringen. Vi har lige en enkelt dup her, som jeg synes, der driller mig en smule. Ikke med den. Så er der noget heroppe, som er træls at se på. Der er noget der, som jeg ikke lige synes, jeg gider. Den, der irriterer mig mest her, det er faktisk den, der er lige bag ved hendes ansigt her, den her fine streg på tværs. Og det er egentlig en bjælk, en træbjælk, der ligger på tværs for at holde nogle ekstra væg herinde i. Og fordi jeg har skulle lidt nedefra, så er den kommet med på det her billede her. Jeg så det godt i optaget, men jeg vil gerne have den her nedefra vinkel her. Så derfor så er den altså kommet med i billedet, og så må jeg se, om jeg kan få den fjernet redigering. Vi laver et nyt lag, og så prøver vi lige den nemmeste løsning, vi overhovedet kan. Det er, at vi tegner lige rundt om en gang her med et selection tool. Og så prøver vi bare at sige, at vi bruger content where fill, og så ser vi OK. Og så ser vi, hvordan gør vi det. Og så forsvandt det sjove den her serie, fordi det gjorde den så fint, så det kan vi snilt leve med her. Der skal lige rettes en lille smule op på en hårkant. Se, der er noget her, der ikke helt er godt. Så det går vi lige ind og fjerner lidt her. Så, whoopsie. Sådan der. Så har vi det samme problem i den anden side herovre. Så må vi se, om den kan være, om vi kan være lige så heldige her. Det er nok en lidt sværere side. Så den har vi også. Det var den her. Photoshop er blevet næsten irriterende dygtig til at løse på ens problemer. I ser her, der kommer sådan ligesom et område her efter den her hårtråd, som ikke går helt ind til. Så må vi vælge enten at fjerne den her hårtråd, eller at lave en ny derinde. Til at starte med, jeg vil lige starte med at fjerne den her ene strå her. Fjerner lige lidt. Der er nogle genveje, som er flyttet lidt, fordi jeg lige har genindsat i Photoshop. Så det er egentlig nu, der jeg vil have den her forlænget her ind af. Så nu prøver vi bare med clone tool lige at køre det lidt ind her. Det er hård, så det er jo ikke nogen præcis science i, hvordan det lige sidder herinde. Slet ikke i et billede som det her. Sådan der. Så er det sådan set helt fint. Det gik jo relativt nemt. Vi siger, at vi har fjernet nogle forstyrrende elementer af baggrunden, og en stolp lysstrib, der gik igennem hovedet på hende. Der er lige en kant herovre i siden også, som jeg tror, vi lige skal overrette lidt op på herude. Så har vi lige lidt af det lyse her igen. Jeg kan ikke lige have de her lyse pletter lige i kanten af framen, sådan små enkelte her, fordi det trækker øjet væk fra center frame og fokusområdet. Super, vi lukker den. Så har vi en mere, der har vi igen stolpen heroppe i toppen, og vi har et andet stump herovre også. Men nu har vi jo set, hvor godt content over affiliate virker, så det snyder vi lige og bruger i en flyvende fart her. Kom lige en lille kant af.
Her er det endnu nemmere, fordi at det ikke går igennem hendes hoved, så der har vi ikke problemer med håret. Så vi lynhurtigt går ind og fjerner dem. Vi har så stadigvæk lidt her. Det betyder ikke helt så meget på grund af den lille størrelse. Og ja, det her er ikke perfekt, men når vi ser det herude, det her det er 100%, og billedet bliver brugt sådan her, så er der ingen, der kan se, om der er et hår herinde, der ikke sidder 200% korrekt. Så derfor så dropper vi bare og gør noget ved det. Vi fjerner lige den der lysplet herinde. Og der er der lige der en gang. Det egentlig gør, det er, at jeg fjerner lige lidt elementer. Så har vi den her lille ene ved siden af hånden, den driller også mit øje. Væk med den. Godt. Så er der lidt her, vi lige skal fjerne. Så har vi en af de lidt sjovere herinde i. Nu må vi se, hvordan den håndterer det. Det gik nogenlunde. Ikke perfekt. Så den jeg lige gør her, det er, at jeg lige forlænger det hår her op til, sådan så det her det hænger sammen igen. Og så tænker jeg, at vi lige går ind og tager de her hår her væk faktisk. Som egentlig ikke ser så fornuftigt ud. Sådan der. Og så kom vi egentlig rigtig langt med det billede. Det er primært lige med at få fjernet de der uønskede pletter der, sådan så fokus bliver holdt, hvor jeg gerne vil have det. Vi kan lige kigge lidt på den hånd her. Jeg synes, de fingre de bliver meget sådan tydelig plastikagtige her, så jeg tænker, at vi prøver at gøre dem lidt mørkere i det, bare for at tage lidt af. De kom meget tæt på kameraet med deres plastiknæs her. Og vi bare lige at gøre dem lidt mørkere. Så ligesom om, at farven er mindre blå her, og det er nok vores maske herindefra, som går en lille smule ud og snitter de her fingre her. Det vil jeg lige hurtigt prøve at gøre noget ved. Og det gør vi ved at lave et nyt lag, og vi sætter blend mode til color. Så tager jeg simpelthen en helt almindelig brush, og samler den blå farve op. Sætter opacity ned til omkring 10%, og så maler vi lige henover en gang her. Og så kan I se, så selvom jeg maler med en pensel om blå farve her, så maler jeg ikke detaljerne væk, jeg maler kun farven, og det er fordi laget er sat til color tone. Så kan I se, nu får vi lige lidt af varmen ud af det. Og det er igen, det er små ting, men så er det da gjort. Vi gemmer, og så har vi så med en mere her. Og igen, det er meget de samme ting, som jeg kommer til at sidde og lave her. Fjerner små forstyrrende elementer. Men det betyder jo også, at når det er relativt små ting, jeg skal rappe på den her måde, jamen så har jeg fået lavet billedet nogenlunde, som jeg ønskede i optagelsen. Nogle af de her ting her er ikke til at være herover i optagelsen. Og altså simpelthen fordi det er umuligt at stå og holde øje med det hele, og det er så hurtigt at fjerne. Så er der ting som den lys oplyste pind heroppe, som det er altså ikke en lampe, det er bare en pind, der bliver ramt af lyset fra flassen om bag og godokslampen om bagved. Den, som det så ud med lokalet og så videre, så er simpelthen ikke mulighed for at fjerne den, mindre jeg vil vælge den væk. Og det er nok ikke lige en løsning. Så det er der, vi siger, så har vi Photoshop til at hjælpe os med at løse nogle af de her problemer. Og så skal vi igen se, hvor dygtig den her content over fill er. Hop. Og det ændrede lidt på formen af hånden heroppe, kan vi se, hvis vi før og efter her, så kan vi se, at hånden blev lidt højere faktisk. Hvor meget det egentlig gør. Ja. Hvis jeg nu lige retter af sådan her en gang. Så kan vi lige rette den kant deroppe. Så er det fikset. Så har vi den anden side herovre.
Jeg forsøger at tage så lidt som muligt af fingeren med, fordi det er jo ikke den, jeg er interesseret i at fjerne. Så for at hjælpe Photoshop, så. Og det kan jeg se, at det er blunden også. Så får samme tendens som før, den gør fingeren for stor. Men der tager vi bare noget baggrund og flytter ned. Der. Så har vi det i fingeren her, der er lige kommet en kant af noget her, som vi lige skal have rettet op på. Det er det, jeg simpelthen ganske almindelig clone tool, og så lige få fjernet de her linjer og de her ting her. Og så har vi den væk i et snuptag. En lille hår her, som vi lige kan fjerne. Sådan der. Så har vi noget inde i en hånd her, som igen også driller ud rigtig meget for mit vedkommende. Så tror jeg efterhånden, vi er ved at være der med den her også. Fjerner lige nogle små ting hist og pist her. Igen for at hjælpe med at holde fokus inde. Det her nede kan jeg ikke lige finde ud af, om jeg vil beholde, eller jeg vil have ikke. Hvis det er lidt svært, jeg gør lige det blå heroppe lidt mørkere. Det er jo den der lyse ind i kanten. Prøv at se en gang, om vi ikke nemt kan trylle det væk. Jo, det kan jeg bedre lide. Så gør jeg lige det lidt mørkere hernede, fordi det hængte ikke sammen med farvetoningen. Så lige til at sidde sammen igen. Sådan der. Se de lækre detaljer af blodet, der render ned for hånden her. Man kunne overveje at gå ind og prøve at lave nogle flere tråde, hvis det, man skulle have det til at se lidt mere drabeligt ud. Jeg kan egentlig godt lide det. Det er lidt mere naturligt i det, vi har her. Så det holder jeg mig til. I sidste lige gør det at fjerne den der lille mørk prik. Sådan der. Og det var faktisk det sidste billede. Så er vi egentlig hele vejen igennem. Det vil lige gøre det, at vi lige åbner dem alle sammen igen. I Photoshop. Og så arrange. Float all in windows. Så skal vi se, om vi ikke lige får dem til at stå. Sits up here. Vi ser lidt af vores fine serie, vi har fået lavet her. Der er en variation i billederne, men man er ikke i tvivl om, de hænger sammen i en serie. Så det var alt for den her video. Som sagt, hvis I har nogle spørgsmål, så så har vi kommentarfeltet nedenfor. Og skriv og spørg endelig. Så skal jeg nok prøve at hjælpe jer lidt på det. Tak fordi I kiggede med. Og håber, I kunne bruge lidt gys, gru og lysopsætning, redigering og det hele i en køre, selvom videoen blev lidt længere af slagsen. Tak for den her gang. Husk at give mig et thumbs up og abonnere på kanalen og ring the bell og hop på min Instagram, thijs.dk på Instagram og Thijs Poulsen Photography på Facebook, Fotomalia på Facebook. Please join us. We love you all. Tak for jeres støtte, og tak for den her gang.